Vi tager lidt mere. Hvad hvis vi, nu havde vi kun én pol. Hvad hvis vi har to poler? Nu har vi to poler her, med to tidskonstanter, skrevet op en tidskonstant. Men det betyder jo, at vi kan jo dele dem op i to funktioner, en g1 og en g2. Og dem har vi jo egentlig håndteret allerede, hvordan de gør hver for sig. Hvis vi har en step input, så får vi en eksponentiel stigende funktion. Det er den, vi har her. For sådan en enkelt en, så får vi den stigende funktion, vi havde før, hvor vi kan se tidskonstanten. Men hvad nu, hvis vi har to? Jamen, så virker outputtet af den første jo som input for den anden, og det betyder, at det bliver yderligere dæmpet. Det går yderligere langsomt. At nu inputtet kun stiger langsomt, jamen så stiger outputtet endnu langsommere. Og her har vi den samme, som vi havde før. Det er den, der er heroppe. Så vi kan egentlig se, at det er den blå her, der er inputtet til den anden funktion, til G2, og så vil det yderligere blive langsomt. Og hvis den her pol også er langsom, nu er den her pol rimelig hurtig, den har en tidskonstant på 0,1, og den anden her har en tidskonstant på 1. Så den her kalder vi hurtig, fordi den har en kort tidskonstant. Det vil jo svare til en knækfrekvens på 10 radianer per sekund. Hvis vi gør den yderligere langsom, at nu er tidskonstanten for den hurtige, den er 0,3 sekunder, jamen så betyder det, at den starter endnu langsommere, som vi kan se her. Og er de begge to, har det en tidskonstant på 1, jamen så bliver det endnu langsommere, og det man kunne måske forestille sig, at det blev sådan en symmetrisk S, men det gør det ikke. Det betyder bare, at den starter rigtig langsomt. Men den ender også det samme sted. De har samme statiske forstærkning. Og hvis vi gør den endnu langsommere, S er lige med 2, jamen så kan vi se, at så er det, begynder det at minde om den første heroppe, men bare en, der er meget langsommere, altså starter den. Den starter godt nok vandret, men den kommer meget hurtigt op. Men alt i alt er den så rigtig langsom. Så nu er det faktisk den her, der er dominerende. Hvor heroppe var det den her, der var dominerende. Så noget andet, vi kan lære af det, det er der kun én, så er den selvfølgelig alt dominerende. Er der to, så er det den langsomste, der er dominerende. Vi kan også se, den grønne minder jo meget mere om den blå, end en, der havde haft en tidskonstant på 0,1. Det vil sige, den ville have været, den ville stort set have set sådan her ud. Så det er den langsomste, der er den dominerende, og vi kalder det tit for den dominerende pol. Her har vi jo to, der er lige dominerende, så der holder det der med, hvad der er den dominerende, ikke så meget. De er lige dominerende begge to. Men hernede i den sidste er det så den første, der er blevet, der har overtaget posten, som er været mest dominerende. Så går vi over og kigger på nulpunkter. Og her har vi jo en overføringsfunktion med nulpunkter. Vi har to poler, 0,3, en af dem et eksempel, vi lige havde lige før. Og så har vi den dominerende pol, den hedder S plus 1. Nu har vi jo så yderligere tilføjet et nulpunkt, og det vil sige, at nu ser funktionen sådan her ud. Den har en pol her og et nulpunkt der, og en pol herinde. Og hvad betyder det så? Ja, vi kan jo se på det på en anden måde. Vi har den grønne del her, udelukkende den grønne, den her del her. Jamen, så ser outputtet sådan der ud. Så, hvad betyder det? Og nu tog jeg den med den nulpunkt i højre halvplan. Det er så den anden. Her har vi en nulpunkt i venstre halvplan. Her har vi et nulpunkt i højre halvplan. Vi har placeret et minus her, som gør, at S skal være positiv for, at den her del af tælleren, det her led i tælleren, bliver 0. Så hvad sker der? I begge tilfælde så har vi, at vi har et grønt område, som er ens, og outputtet er det grønne. Det er det, der er hernede. Så hvad gør det, at vi har sådan en nulpunkt ekstra? Det tager vi lige et kig på. Ja, vi kan jo dele den op i to. Ligesom før delte vi den op i to. Nu deler vi bare et andet sted, så vi har det oprindelige udtryk. Det har vi her. Det er den grønne. Den her, det er den grønne hernede. Afhør den kalder vi VAT, eller VAS.
Og så tager vi nulpunkter og flytter ud for sig selv. Det er godt nok en ren differentiering, som vi ikke er så glade for, men det kan sagtens også gøre, i teorien i hvert fald. I praksis er det noget lidt andet. Og så får den jo så VAS som input og giver YAS som output. Så hvis nu vi laver en vers Laplace, eller det vil sige, at vi kan beskrive, at Y output er lige med 0,25S plus gange med VAS plus et tal gange med VAS, som er bare VAS. Eller vi kan gå hele vejen tilbage til tidsdomænet og siger, at outputtet Y er lige med inputtet, der har vi her, plus 0,25 gange med det signal, der er her, differentieret. Jamen det er jo summen af to led, vi kan jo tage dem hver for sig. Det ene led har vi allerede, VAT, det er den grønne. Og den her 1,25 gange med den grønne differentieret, jamen det kan vi jo godt tage. Vi kan jo se, at hældningen her den stiger og stiger, indtil den når sin maksimum. Så går den jo lige her, kan vi se. Og så falder hældningen igen. Så den har den her lille udtryk. Så det er 1,25 gange den anden differentieret. Summen af de to, det er så y. Så her har vi altså fået ved at have sådan en pol, et slutresultat, eller sådan et nulpunkt, som giver, at slutresultat er meget hurtigere, end systemet var før. Så nogle gange, så kan sådan et nulpunkt gøre rigtig god gavn. Vi kunne sige, at hvis nulpunktet var flyttet helt hen på samme placering som polen, at der i stedet for 1,25 havde stået 1, så ville vi jo kunne forkorte det her væk, og så ville vi kun have den her del tilbage, som er jo 3 gange hurtigere end den her. Her har vi en tidskonstant på 0,3 sekunder, her har vi en tidskonstant på 1 sekund. Så nulpunkter, de kan altså gøre meget. Det var nulpunktet i venstre halvplan, men vi havde også et nulpunkt i højre halvplan. Hvad så med det? Ja, det er, vi kan jo håndtere det på fuldstændig samme måde, og ikke overraskende, så bliver forskellen jo bare, at der er et fortegnsskift på den del, som er differentieret. Og det betyder, at vi har det samme som før, vi har det samme input-signal. Den differentierede 0,25 gange med 1,25 gange med input-signalet, men med modsat fortegn. Det er den lille hernede, og nu bliver summen helt anderledes. Så det, til gengæld er det stadigvæk stabilt. Der er ingen problemer med stabiliteten. Vi har bare fået noget andet output. Og hvis vi tænker lidt over, tænker på, hvordan det ser ud i tidsdomænet her, jamen, så må det jo være meget naturligt, at så må vi jo starte, når inputtet er lille, men hældningen er stor, jamen, så må vi starte negativt. Så her starter vi negativt og ender samme sted som før, efterhånden som den afledte stabiliserer sig eller bliver til 0.